Når du skal indstille skeens position til en bruger, så skal du tænde for bestik, og du skal bruge 5 knapper. Opdater indstillinger. Du bladrer frem til ja og siger OK. Madtype. Du kan vælge stykker. Og her sætter du mundhøjden. Du bladrer frem og tilbage på pilene, indtil du har fundet den rigtige højde. Ske mod mund. Vi sætter den ned til 0, som er neutral. Så spørg den, om mundhøjden er OK. Hvis den er lidt for lav, så siger du nej og OK. Og nu kan du blive ved med at indstille mundhøjden, indtil den passer brugeren. Ske mod mund. Vi vil gerne have den lidt længere frem. Du kan blive ved med at ændre de her indstillinger, indtil mundhøjde og skeen mod munden passer. Når du trykker OK, så kan du begynde at spise.